lovsang betyder rigtig meget for mig. Det er en helt speciel måde at prise Gud på, og man er i sin helt egen verden. Man får sådan en indre ro, og der er bare en rigtig god stemning omkring en. Det jeg også synes, der er mega fedt ved lovsang, det er, at man gør det som et fællesskab. Altså det er ikke så tit, man står som en enkelt person og priser Gud. Man er ligesom fælles om det, men alligevel er det mega personligt. Og jeg føler bare sådan et eller andet specielt indeni hver gang jeg lovsynger. For eksempel så kan det godt nogle gange være lidt kedeligt til gudstjenester, hvis prædikanten taler om noget, man enten ikke kan relatere til, eller noget, man måske ikke helt forstår. Så er lovsangsdelen mega fed, synes jeg, fordi at jeg føler altid, at jeg får et eller andet ud af det. Altså, man får bare sådan en helt speciel følelse inde i sig, når man bare står og priser. Man er så mange om det. Man kan række hænderne i vejret og prise ham, eller man kan tale på tunger, hvad end man har lyst til. Altså, der er bare plads til alt. Og man kan bare føle sig helt fri til at gøre, hvad man vil, og prise Gud på den måde, man har lyst til. Så derfor betyder lovsang rigtig meget for mig, og jeg synes bare, at det er en helt vildt fed måde at prise Gud på.